Til et møde er der 6 personer, og de vil alle sammen give håndtryk til hinanden. Nummer 1 giver håndtryk til 5 personer. Nummer 2 giver håndtryk til 4 personer. Nummer 3 giver håndtryk til 3 personer. Nummer 4 giver håndtryk til 2 personer. Og nummer 5 giver håndtryk til 1 person. Det vil sige, at den 6. allerede har givet håndtryk til alle de andre. Og det giver i alt 15 håndtryk. Det kan den, fordi efter en person har givet hånd til alle, er der en mindre at give hånd til. Så det går fra 5 til 4, til 3, til 2 og til 1. Det vil så sige 15 håndtryk i alt. Hvis man så tager en ekstra person til, så der er 7 personer, så giver den første person håndtryk med 6 personer. Den næste giver hånd med 5 personer. Og den tredje giver hånd med 4 personer. Den fjerde giver hånd med 3 personer. Den femte giver hånd med 2 personer. Og den sjette giver altså hånd med 1 person. Og den syvende har så givet hånd med alle de andre. Og det kan man skrive ved formlen her. N parentes n minus 1 divideret med 2. Der sætter man så 7 ind, så det hedder 7 parentes 6 minus 1 divideret med 2. Og 7 gange 6, det giver, det der 7 gange 6 giver 42. Og så ligesom dividerer det med 2, så giver det 21. Og det er så mange håndtryk, som der bliver givet. Hvis man så, hvis der så plusser 1 til, så der er 8 til mødet, så giver den første person håndtryk til 7 personer. Den anden giver hånd til 6 personer. Den tredje giver hånd til 5 personer. Den fjerde giver hånd til 4 personer. Den femte giver hånd til 3 personer. Og den sjette giver hånd til 2 personer. Og så giver den syvende hånd til 1 person. Og den 8. har så givet hånd med dem alle. Og hvis man skal sætte den ind i formlen, så hedder den 8 parentes 7 minus 1 divideret med 2. Og 8 gange 7, og det giver 56, og hvis man dividerer det med 2, så giver det 28. Hvis der så er 10 personer med til mødet, så giver den første håndtryk til 9 personer, den anden giver håndtryk til 8 personer, den tredje person giver hånd til 7 personer, den fjerde person giver hånd til 6 personer, den femte giver håndtryk til 4 personer, den syvende giver så hånd til 3 personer, den 8. giver hånd til 2 personer, den 9. giver hånd til 1 person, og så den 10. har så givet håndtryk til alle. Hvis man så kigger på formlen her, så sætter man så 10 ind på endens plads, og så sætter man 9 ind på den her plads. Og det vil sige, at det giver 90 divideret med 2, som giver 45. Og det vil så sige, at der bliver givet 45 håndtryk. Hvis der så er 5 personer til et møde, så skal den første person give hånd til 4 personer, der jo ikke kan give hånd til sig selv. Og så gør den person så til siden, så den næste person kan give hånd til 3 personer. Og så gør den person til siden, for at den næste så kan give hånd til 2 personer. Og så gør den til side, og så giver den næste person hånd til 1 person, fordi man kan jo stadig ikke give hånd til sig selv. Så for at finde ud af, hvor mange personer, der giver hånd til sig selv, giver hånd til hinanden, skal man lægge de tal sammen. Altså 4 plus 3 plus 2 plus 1, og det giver 10. Så det bliver altså givet 10 håndtryk til et møde med 5 personer. Man kan også bruge en formel i stedet for at lægge tallet sammen. Og den formel lyder n parentes n minus 1 divideret med 2.